Kom nu, så. Vent lidt. Tid stille. Du er også for den lille solskærm. Hvis det er solskærm, så er det fri for vores solbriller. Er den ikke også fin? Ja, den er fin for dig, dog. Så er fri for vores solbriller. Det med solskærm på. Hvad så, Oliver? Er du glad for dyr, hva'? Så jeg kan kigge deres bilde også, okay. Så derfor, ja. Det står for David. Det er aktiv. Det er Gina, Gina Hansen. Hi, Oli. Du skal ikke tage min big mouth. Stor mouth. My little sister. Na 50 ka na rin. Sunod na taon. Ah, talaga? Oo, punta kami. Punta kami pa. Er hun ikke ældre end dig? Min lille søster. Yeah. Ah, hun bliver 50 this time. Hindi ka naligo eh, swimming pool. Naligo? Ano ka? Hindi ka nagsiswim ka? Oo. Sa pag-host helping? Okay. This is... Hey, God. Hi. Mahilig si Oro ng Pero. Si Oli. Ilalagay niya ito sa YouTube. Pati yung pagpunta niyo noon, meron. Ah, talaga. Sasabihan kita pag nandiyan. Para makita.